Oven på sidste års kæmpe succes har der været stille omkring boybandet Westlife. Til stor fortrydelse for mange små pigehjerter. Som det er gældende for andre af de helt store boybands, kan det være en enorm udfordring med succeser i den størrelsesorden. Og frafald af medlemmer kan være en konsekvens. Men nu er Westlife tilbage som trio. Great success. Stærkere end nogensinde. Og klar til at erobre verden. Gør jer klar til at blive blæst omkuld. Til lækkerhed, så giver du bare et kald. Vi er ikke til at undgå, og det bliver nok ikke større end at slå igennem her i 27. Er jeg genial? Yeah. Er jeg biergal? Yeah. Som ham på 6. sal? Yeah. Vi har sindssygt meget at give, så hør nu her, hvad vi vil sige. Alle sammen her i huset, kan I føle os, kan I mærke suset? Denne aften er unik og fornem. Så længe vi har milepakken, går vi aldrig hjem.